Godt kommet igennem. Godt, Frederik. Spil den. Stop. Kom nu. Nummer 7. Sådan Ja, der. sådan. Det er dig, Vilfred. Ikke skubbe, Vilfred. Ej, kom igen, kom igen. Ja, det er godt kæmpet, Vilfred. Yes. Sådan, godt kommet. Starke. Vilfred og Malte og Magnus er der. Kom nu hurtigt. Det er okay, den er god. Ja, den er god, den er god. Op igen, Vilfred. Kom så, Magnus. Det er bare du presser ham, Anton, så er det rigtig fint. Kom så, Frederik. Helt tæt på en, William. Nummer 7. Nummer 10 og 12. Malte, bagved dig. Malte! Bagved dig, Malte. Sådan der. Det er dig, Magnus. Og Høsterkøb. Høsterkøb. I er to. Kom så. Spil nu ordentligt, vi har bolden. Videre, videre, videre. Kom igen, Anton. Det er det, du har. Åh, pas på. Det var fordi du har... Det er det, du har bolden. Så er det fordel. Godt kæmpet. Kom så, Østerkøb. Anton. På knæet, skud. Vilfred. Jeg så det godt. Vilfred. Jønsen. Eller sådan noget. Gør det. Hvad spiller jeg, Michael? Højre midt. Højre midtbane. Helt ned og hjælpe. Kom så, drenge. Ja, det er godt. Kom så, Skottet. Kom så, Vilfred. Kom så, Østerkøb til ham. Kom nu! Kom nu væk! Den er helt fri deroppe. Hvem er nummer 10? Ja, godt, Victor. Det er godt reddet, det der. Op med den! Spil den, Vilfred! William! Du skal med hjem, William. Du skal gå stærkt. Ja. Kom igen, Østerkøb. Det er udmærket, Magnus. William, er du klar? Godt. To måneder. Tag de hænder! Jeppe! Kom så, Østerkøb. Kom så op på dupperne, Østerkøb. William, bagved dig! Nummer 10 og 7! Vilfred, spil nu med ham. William nummer 7! Undskyld. Det er Axel og Jeppe. En af dem bliver helt bagved. Spændende kamp. Ja. Kig nu på en mand. William, du skal ud og nikke den væk. Væk med den! Godt, Victor. Væk! Ikke. Tag den nu væk for helvede! Så. Hvem er nummer 12? Godt kæmpet, Østerkøb. Bare spark den ud af. Godt spillet, Østerkøb. Godt kæmpet. Hvad er der 5 minutter tilbage? Meget tid! Victor, nu bliver du nede. Siger bare, jeg skal ind for. Så vi første gang fremad.
William, er du sød at blive nede? Jo. Mere William, det er også hvad der skal tage det der. Hvor Jeppe? Godt spillet, Magnus. Ja, kom så, Østergaard. Kom igen. Flot spillet, Østergaard. Malte, du har nummer 9. Dommer, hvor lang tid er der? Hey Thomas, Ja, godt spillet. hvor lang tid er der? Så skal den langt. Op til Vilfred. Yes. Kom så! Kom så, Østergaard. Oliver, du er for langt frem. Oj. Hey. Godt sparket. Malte, godt spillet. Bliv ved. I har 5 minutter tilbage. Kæmp. Skal du bytte med Vilfred? Skotte! Du går ned og tager venstre forsvar. Så er du højre midt. Du skal ud for lidt. Hjælp min mand for meget. Godt spillet. Det er stadig, det er Skotte og Malte og William. Kig op, der kommer flere bolde til. Følg med. Inge. Markering. Nej!